Den kan jo ikke komme ind her. Ja, der er mange. Undskyld, Arne. Så er det for at filme, det er mig, der tager det tunge. Så er det bare ind i stikdorken her. 51 km i dag. 51 km, det er altså lagt der. Ja. Mine damer og herrer, så er Slerosetur 09 kommet til Korsør. Vi skal i dag påbegynde vores 7. etape. Jens Holst har sat sig for at køre i kørestol fra Skagen til København og undervejs sætte fokus på tilgængelighed i Danmark. Så er der indimellem, så er der nogle håndtag og nogle døre, der skal vippes den svære vej. Men det ser ud som om, at Jørgen Andersen, byens formand for Udvalget for Handicap og Socialpsykiatri, klarer prøve. Du må have en god tur derinde. Tak skal I have. Og så kan I være med og tælle med alle sammen. Jeg vil ikke love dig. 3, 2, 1, kør! Yes! Slerosetur 09 starter sin 7. etape nu, og ruten går fra Korsør og sidste ende spurgte Tine mig, hvad jeg tænker på, når jeg kørte her, så sagde jeg ikke noget. Og det passer faktisk ikke. For jeg har tænkt på det lige siden, hvad jeg egentlig tænker over her. Jeg tænker helt vildt meget over den opbakning, I har givet os. Det kan godt være, at det ikke betyder særlig meget for jer måske at springe ind i bilen og køre ned på torvet og sende os afsted. Men når det regner og det blæser, og det er rigtig øv, så er det altså både fedt, men også forpligtende at vide, at der står nogen, der sender os afsted. Og der står altså også nogen, der tager imod os. Så uden jeres hjælp, så vil vi aldrig nogensinde komme til Næstved. Så det har jeg faktisk tænkt over mange gange. Så afslutter vi etappen. Den 7. etappe, som er gået fra Korsør til Næstved. Over 50 km i det dejlige danske land, som måske har lidt for mange bakker efter Jens' mening. Velkommen Jens til Næstved. Vi siger simpelthen bare god tur. Jeg siger bare flot klaret, Jens. Og rigtig god sidste to etaper, hvor hits i København og sige, vi gør, hvad vi kan, og det skal de også gøre.